det seriøst. Hallo. Så skal det være... Jeg så ligge lidt... Helt seriøst. Det gør det. Prøv at se, om du kan udlægge skærmen derovre. Hvordan der? Så fucking... Kom nu! Det kan holde sig ikke noget med hardbisken skulle ud. Gå over og udlægge skærmen derovre. Var det ikke noget med hardbisken skulle ud først? Så må vi lige se den, må vi lige se den. Må vi ikke lige se den? Har du taget hardbisken nu? Nej. Fordi jeg kan. Der er noget oprydningsarbejde at gøre bagefter. Det gider jo ikke gå i stykker. Hvad skal jeg for det? Hvad er det her lige? Hvis vi ikke kører med din Mac, Noget fra skærmen. for længst. Okay, prøv lige at kigge her. Prøv lige at se skærmen. Det er LCD. Ja, det er det. Ej, det er det vist ikke. Jo, det er LCD. Er der nogen, der vil have en computer?